Ting Chaturasi Tisahanse Dhammakante. I det buddhistiske tempel i Stenløse bekymrer de 6 munke sig ikke om livet udenfor. Det er ikke fordi de flygter fra virkeligheden, siger de, men fordi en buddhistisk munk ikke må have nogen tilknytning til det verdslige liv. Der er 227 munkeregler, der skal overholdes. Regler, som Buddha formulerede for snart 2500 år siden. Og sådan leves livet inden for murene i templet. Der bedes, mediteres og studeres. Det liv, der udspiller sig lige uden for vinduerne, betyder intet i munkenes hverdag, hvor grundfilosofien er, jo mere man kan beherske sine følelser og begær, jo lettere undgås de bekymringer og sorger, som livet uundgåeligt fører med sig. But Buddhism is about the daily life. I mean, the teaching of the Buddha or Buddhist teaching is only for the people who live in the world to be happy. And then the Buddha point out way only. According to the Buddhist teaching, you have to do it yourself. Suppose like you have a candle and a box of matches. The Buddhist teaching only show you the way how to light the candle. And you have to light the candle yourself. No one can help. And then the Buddhist teaching is to show how to get rid of salvation. And the only way to get rid of salvation or the suffering is to live at the present moment. The past has already gone. The future has not come yet. Sudimano er 26 år gammel og har boet i Danmark i 16 år. Alle thailandske mænd skal være munke i mindst 3 måneder efter de er fyldt 21 år. Det er nu 1,5 måned siden Sudimano blev munk og lagde sit almindelige liv med sine danske skolekammerater bag sig. Altså den første, de griner lidt på mig. De ser mig, munken, og går i det her klæde. De kender mig som en livlig person, der er altid gang ind i almindeligt liv. Der er altid en far rundt. Og natteliv faktisk. Og når jeg sagde, at jeg skal være munk, så stod de bare og griner på mig. Men efter at have været munk her på måneden, så det er ligesom om, når de kommer op og besøger mig, og så forklarer jeg dem, hvad jeg har oplevet, og fortælle dem lidt, og prøve at komme med sådan en slags argument og forklare dem, hvor meget de har bekymret sig for, og hvordan jeg har det. Så når de spørger om, hvordan jeg har det, og jeg siger, jeg har det godt, og de forstår det ikke. Fordi jeg går ikke på diskoteker, det gør de andre. Det er anderledes liv, man lever i. Ligesom om man lever i 2 verden. Is there never anything you miss? You miss the feeling, you mean the feeling to Maybe. miss something. Well, to be aware at the present moment, it means if you feel that you miss something, if you feel that you are angry, you feel hatred and so on, you know it at the present moment, that this feeling arises to your mind. And then with that feeling, with that awareness, it will give you wisdom. And you will not attach to that feeling. Sudimano har fået en større selvtillid og er blevet mere tilfreds. Han synes ikke, at hans danske kammerater værdsætter det liv, de har. Ja, jeg prøver at lære dem og forklare dem lidt, og være glad for det, man har, og være glad for sig selv, og ikke tænke på det andre, hvad de har i tanke på dig. Jeg tænker på dig, om du skal have det tøj på her, og så sagde du, nej, Nebo har set, jeg har det samme tøj på 2 dage i træk. Ligesom munk, de har det samme dragt her i 1993 år. Eller mere længere faktisk. Ikke? Og de har stadig det samme klæde, og det er stadig moderne.